Hej, jeg er hos min mormor lige nu. Jeg vil bare gerne lige vise jer, hvordan det er. Fordi vi har været hjemme og spise æbleskiver hos min mormor. Og så vil jeg gerne lige vise jer, hvem jeg gør det sammen med. Det gør jeg selvfølgelig med min familie, ellers kunne jeg ikke selv gå derhjemme. Ja, men i løbet af dagen har vi gået ned på legepladsen med min onkel og sådan. Ja. Det går fint lige nu. Så nu vil jeg gerne lige vise, så hvem jeg holder hvem jeg er med til. Det er det, min mor. Hej, hej. Så skal du huske, at folk sige til folk, at de skal trykke like og subscribe. Like og subscribe. Og det her, det er min far. Og det her, det er min mor. Hej, hej. Og det her, det er min mosters pige. Og så det her, det er min lille far. Ja, han er nogle gange lidt. Han er nogle gange lidt mere forsynende. Og det her, det er min onkel. It's your boy, onkel. Ja, husk at trykke abonner nedunder. Åh, nej, det er for meget YouTube der. Hej, hej.